Hej Chris. Jeg giver dig lige her en lille lynguide til, hvordan du indsætter kommentarer i sådan et Word-dokument. Jeg skal forsøge at gøre det ultrakort. Nu skal du se. Du finder et eller andet i min tekst, som du finder interessant at kommentere på. Enten positivt eller konstruktivt. Du tænker for eksempel, den her lille afsluttende sætning, den er super fed at kommentere på. Så du markerer den, ligesom hvis du skulle gøre andre funktioner, som for eksempel at klippe eller kopiere. Så får du musen herop. Der er nogle forskellige navne her på nogle lister. Så trykker du på den liste, der hedder gennemse. Kan du se? Der er nogle forskellige ting her. Så trykker du på ny kommentar. Voilà! Så kan du se herude, så har du plads til at skrive. Så kan du skrive for eksempel super afslutning, for eksempel. Og så kan du lukke den ned. Super nemt. Når jeg så åbner mit dokument, så kan jeg se, okay, det er faktisk lige præcis det her afsnit, som du har tilknyttet en kommentar. Og det, der er endnu mere smart, det er, at hvis du nu havde siddet og skrevet nogle super fine kommentarer, du har så gjort det med rød skrift og sådan nogle ting, og hvis jeg godt kunne tænke mig at skrive videre i det dokument, du har skrevet rettelser i, så skal jeg til at lave skriften om på det, du har skrevet, eller jeg skal til at rette og markere og sådan nogle ting. Det her det er meget nemmere, fordi når jeg så har læst en kommentar, skrevet de ting, jeg skal skrive, så kan jeg bare højreklikke på den og trykke slet kommentar. Voilà, så nemt er det. Og selvfølgelig, hvis du vil have flere kommentarer for noget, og der er altså også lige noget der, du godt kunne tænke dig at sige noget om, så kan du bare tilføje flere kommentarer. Så nemt er det. Det var alt, jeg havde for dig i denne omgang. Vi ses. Du ser nok først videoen, når du vågner i morgen. Så det er jo super fedt. Cool.